vi har lige en rotationskøb. 3,65. Lige i hovedet på. Ups. 3,65. Godt, så vi er ved at klar med kampen, med dagens sidste kamp. Mellem BSF og, og Aalborg 1. Begge hold, der har tabt, tabt deres forinden kamp i Liga 1. Ja, det er en vigtig kamp, fordi København har lige, eller begge hold har lige tabt til en kamp, så det er vigtigt for begge to at have et, en god anden kamp. Det er også vigtigt, vi ved jo, at, at Aalborg har store forventninger til, at de kan komme med med medskabet, så skal jeg forløse ud og vinde den her kamp overbevisende. Men det tænker jeg også, at at København er et hold, der har ambitioner om. De har i hvert fald holdt til det, og de har lige på en ny spiller i Torbjørn, som er kommet fra København. Så der er også lidt rivalisering der. Ja, Torbjørn, man ser i midten her, der giver bolden op. Jeg tror, vi er vi er ved at være så godt som klar. Ja, vi kan lige gå igennem, bare på fløjten. Vi kan lige gå igennem startopstillingen her. Aalborg, der stiller op på en anderledes måde, de går i hele sidste sæson. De har nemlig deres kaptajn Kasper VP i mål med målmandstrøjen. Så har de deres nye indkøbte Torbjørn i midten. Simon og Tobias på kanterne. Modsat BSF har Andreas i mål. Hvor de har deres nye kaptajn efter Torbjørn har skrevet Daniel. Og Tristan og Sofie på kanterne. Er vi i gang? Torbjørn, der tager en flok med sig. I duel med Sofie. Men Sofie skal op på. Sofie skal passe på feltet nu. Ikke have noget dumme, nogen dumme turiner. Der kan godt have været et prætslag i kanten der. Men det bliver ikke dødt. Jeg synes også, at København stærke side. Nu hvor Torben ikke er med mere, at det er klart deres duelspil med Sofie og Tristan. Jeg tænker, at det er rigtig skarpe i duelen. Ja. Sofie har bolden, han rundt op. Den er ude. Se. Ja, det er godt. Torbjørn Kjær. Simon. Stor chance til Tobias, den lige misser der. Så er der målslag. Er der med? Der er åbenbart 2-1. Ja, den har jeg heller ikke set, men 2-1 til Aalborg på kanten af feltet. Så det er spændende at se, hvad de gør. Det er Tobias, der tager sig af det. Og Torbjørn, der er klar. Ja, Torbjørn umiddelbart den åbenlige mulighed. Nu placerer Torbjørn sig imellem. Han står med og spiller om. Tobias skriver direkte. Ja, det. På mål på Daniel. Så må reflektere nu til indskud. Det er sådan, at når der er 2-1, er det indirekte, så er det således, at man ikke kan skyde direkte. Den skal ramme anden før det går ind i målet. Og hvor prøver at spille udenom, lykkes ikke helt, som de gerne vil have det. Vi ser Aalborg lidt små problemer med at få afleveringen til at fungere. Og spille rundt om Københavns forsvar, da de, da de holder meget kompakt. Det er Daniel, der tager indskud. Der går lidt for meget tid med indskud lige nu. Og den bliver skudt ud. Daniel Lars Eller bare vil have den fremad i banen, end risikere en dum boldtab.
umiddelbart de første 3 minutter her af kampen har det været Aalborg meget på bolden, hvor at på BSF's banehalvdel, hvor at der var domineret, men ikke nogen store chancer. Der var 13 mål, fordi der var åben feltør. Tobias nød, eller Timon nød i hjørnet, og den var 13 mål på. Det er tydeligt at se, at begge hold rigtig gerne vil have point med for den her kamp. Lige nu ser det lidt ud til, at hver hold har svært ved at få deres samspil til at gå op i en højere enhed. Der er meget stopspil. Og det ser ud til, at begge hold kender hinanden ret godt. Der er 2-1 til Aalborg. Fordelt. Eller bare tog. Høj bold. Det er sådan, at at bolden ikke må komme over 1 meters højde. Der er de her røde markader på stolperne, hvor at, man kan se, om bolden, hvis hele bolden er over de markader, så ser det med sætbold, som vi ser nu. En målskud. Nå, der er dømmer det målskud. Ja, som vi ser nu, så bliver det dømt sætbold. Nå, ja. Ja, det var dommeren, der lige blev lidt forvirret her. Det var egentlig et dommerskud, eller? Ja. Ja, sætbold. Sætbold. De to gamle holdkammerater, en søvn, dagen i Utopien. Vi ses. Vi ses. Og der var mål. Så fik Aalborg drikket hul på byen. Det var... VP, der fik en god aflevering og rundt om sig selv og fik en god skud ind. Ja, så det sætter jo selvfølgelig BSF under pres, og de skal frem på banen. Men omvendt også Aalborg, der ikke kan sige sig tilfredse med at vinde 1-0, for de skal op og score flere mål. Ja. Der er også konkurrenter til titlen, jo vandt 5-0 tidligere i dag. Ja. Og grunden til det er vigtigt, det er fordi, at hvis nu, at København ender af point i Aarhus, så er det egentlig målskuren, der bliver kigget på. Og derfor er det vigtigt for begge hold at være sikre på, at de har bedre målskuer over en hel sæson. Ja. Vi ser Aalborg er tilbage igen på BSF's banehalvdel. Med et indskud midten af banen. Der ser Torbjørn lidt bag ved VB. Der er altså startet bag først. Aalborg tilbage, Torbjørn, men Aalborg tilbage. Simon, der har taget masser af plads dernede i hjørnet, hvor den sagtens havde plads til at tage den med sig, vælger altså bare at skyde den direkte ind i det fie. Aalborg prøver virkelig at få gang i deres spil med en firmaangreb. Og det lykkedes med nogle af spilningerne. Men der er altid lige en enkelt eller to spilninger, der er lidt uheldige ikke at komme igennem. Thank you.
til Simon, Simon til VP, VP til Tobias. To meget hårde afledning af VP og Tobi. Ja, så gør det til 2-0. Rigtig flot kæde. Smil på læben hos VP. København er altså bare giver den direkte tilbage til Aalborg igen. Ja. Simon skylder den ind på en København, eller budgetspiller og får indkub. Tobias henter med at lade som om at skyde. Der er åbenbart det. Nu er der faldet Andreas stol. Ja, hans arme er ikke sat fast. Og der er bare at dommeren lige ind og sit ham af, så så er vi klar igen. Tobias er klar til at køde. Ja. Og så er der udskiftning. Tobias skifter ind. Michael. Michael, lad os for første gang i dag spille for Aalborg 1. Michael, lad os både spille for Aalborg 1 og Aalborg 2. Får lige chancen for at vise. Ja, Michael, der spiller en rigtig god kamp lige før mod og tre, og gik det nogle rigtig gode detaljer. Og har prøvet muligheden for at spille på første hold i nogle minutter nu. Eller i hvert fald. Prøv at se, at man kan cementere sig en plads. Michael er også en forholdsvis ny spiller, hurtigt har udviklet sig til at blive en meget solid spiller. Wow, det var et dejligt smukt samspil mellem VP, Simon og Torbjørn. Jeg vil altså også mene, at Daniel og Andreas skal gøre bedre, end I kan også måske sige. Ja, det er ikke godt nok. De sjov lidt i. De var ikke aggressiv nok i deres forsvarsspil. Torben, der bryder igen her. Få den ud til VP, bræk den videre. Andreas trækker den ud. Hold øje med tværs aflevering. Mm.
så kan man lige prøve at luske den forbi. Lykkes ikke. Dagen er altså virkelig prøve at få ihærdigt på bolden frem af en. Lykkes ikke for ham. Michael, der er jo fedt mål. Men der var, det var fordel til Aalborg og Torbjørn. Ja. Og altså, et fisk ud til Aalborg. Lidt ude for feltet. Spændende at se, om Torbjørn han kan få noget farligt, når han farligt med den her bold. Og om de kan få kombinationer til at fungere den her i gang. Yep. Først ud til Daniel. Ja. Michael, der svinger ind i Daniel. Det er bare en på Daniel. Alt for hårdt. Målskud til København. PCF, undskyld. Ja. Lidt forstørret BSF-spiller, vi kan fornemme herinde. Ja, Tristan prøver at få noget spil i gang, men det ser ud til, at det ikke rigtig kan få tingene til at fungere i spil. Der er langt fra tanke til handlingen lige nu for København, eller BSF. Åh, det er tæt på Tristan, han lige kan bruge den der. Så bliver det altså rigtig godt ud for... Torbjørn til Simon. Simon forserer for den over til Michael. Rute Andreas. Tre i feltet, tror jeg. To mål en fra... Nå, tre i feltet, ja. Ja. Der er tre i feltet, og der går på... Aalborg Bold lige foran... På feltdrejen. Tre feltet er, når tre spillere fra samme hold kommer til at røre inden for feltet. Ja, når der er tre mand i feltet. Og derfor... Ja, hvis vi ser Torben placere sig inde i mellem de to BSF-forsvarsspillere. Ja, der skal være 5 meter mellem bolden og de to feltspillere. Torbjørn, der prøver på at prikke den igennem Andreas, det kan man ikke. Så tror jeg, at Andreas valgte at køre ud af målfeltet. Det er hvor han ikke, fordi han har målmandstrøjen på, og hvis han har målmandstrøjen på, og han kører ud af feltet, så tæller han endelig. Ja, så længe at personen med målmandstrøjen er inde i ens eget felt, så er han ligesom, tæller han ikke mere for den her 2-1-regel. Men når han så kører ud igen, så tæller han jo ligesom for den. Ja, det er stærkt. Så er en god aflæring og endnu bedre afslutning af Torbjørn. Ser ud til, at Torbjørn har nyt godt af sin transfer. Torben ligner i hvert fald lidt selvtilfreds. Det passer ham vist ret godt lige at kunne score lidt mål igen. Ja. Oh.
tilstand og stil, der er altså virkelig, det vil sige, at holde afstand. Nu små 3 minutter tilbage, første halvleg, fører Aalborg ret stort. 4-0? Ja. Bedste spillerne har haft svært ved at kommunikere og finde ud af, hvem der skal presse og hvem der skal blive tilbage. Som man kan se her igen. Det er tydeligt at se, at, at Sofie og Tristans samarbejde ikke er særlig godt for dem i presspillet, da de bag er meget ivrige for at få bolden. Tristan er også lige en, der er meget frustreret. BSF er meget tavt lige nu, der er ikke noget kommunikation. De skal op med hovedet i hvert fald, hvis de skal kunne lave det her resultat om. Ja. Spiller jo som Tristan, og Daniel skal ind og tage ansvar. Som er to af deres sakke. Det er godt Tristan her. Tristan får driblet den første mand. Man kunne ikke mand. Nej, Peter har taget den væk fra ham igen, men stadig rigtig flot Tristan her. Jeg får drevet bolden. Kommer på deres banehalvdel og får taget en del af presset væk fra forsvaret. Tristan har så nok skulle overvejet at aflevere tilbage til Daniel der. For at de kunne endelig få noget spil i gang. Det var lidt der, de fik muligheden for at få noget spil i gang. Mæbel viser sin erfart. Rolig hænder nede i forsvaret, for at vi bliver på den. Ja. Simon havde chance for at score der. Der var ikke helt tre mål. Men Daniel var hurtig nok her på dækket hul. Simon, der tager sig af det. Så sender jeg bryderen igen. Nu skal I snakke sammen. Du skal have Tristan derinde. Meget større. Forstod du løs? Det var klubbet på halvlejen, og der er to. Nå, der er åbenbart lige blevet dømt prislag, før halvlejen var slut. Det er det sidste chance i halvlejen. Og det var her, nej. Det var det første af dig. 4-0 til Aalborg 1. Og der har været snart op to helt forskellige situationer. På den ene side har vi Aalborg, der har lykkes med deres afleveringer, og der dømmer til at få nogle gode mål ud af det. Og på den anden side har vi et BSF-hold, der har haft svært ved at kommunikere og finde ud af, hvem der skal være den aggressive, og hvem der skal være den tilbageholdende spiller. Ja, så Aalborg også godt kan være tilfreds med deres præstation i første halvleg, tænker jeg. Det var vel cirka det, de havde forventet af dem selv. 4-0 til halvleg, det er ikke dumt imod BSF. Også at de får bevist, at de også skal godt kan noget efter deres nye sammensætning af holdet.
Ja. Med Torbjørn. Det har de i hvert fald brug for efter deres første kamp, hvor det ikke rigtig lykkedes med meget. De har vist i hvert fald, at de har fået snakket sammen om tingene og få ændret på nogle ting, så de kunne få det til at lykkes i den her kamp. Ja. Men nu er der lige 5 minutter, hvor er det holdet lige kan få snakket sammen. Få ændret noget, hvis det er det, der skal til. Vi ser begge trænere fra begge hold snakker til sine spillere. Kunne du tænke dig at lave dit eget radioprogram? Kunne du tænke dig at lave dit eget radioprogram? Kunne du tænke dig at lave dit eget radioprogram? Kunne du tænke dig at lave... Ungdomsradio. Ungdomsradio. Ungdomsradio.